You're listening to the Danish Tubecast, the number one podcast for those learning Danish. If you like what you hear, please leave me a review within the Apple Podcast app, on Google, or wherever else you might be listening. It will help other people find this podcast and let them know that you enjoy it and find it useful. Also, if you would like to be a guest on the podcast, if you are learning Danish and would like to come along, chat, learn a bit of Danish on the fly, you can do exactly that. Or maybe you speak fluent Danish already and just want to have an interesting conversation. If that sounds like something for you, you can write to me at danishtube.rocks@gmail.com or find me on Instagram at danish_tube. Let's get into today's episode. Hej alle sammen. I lytter til Danish Tubecastet, verdens bedste podcast til dem, som lærer dansk. Denne podcast, den er lavet med og til danske elever. Nogle gange får jeg lidt hjælp af mine venner. Men mit navn er Liam, og i dag hedder det episode nummer 48. Og jeg kalder det for, hvad sker der i Mexico? So welcome everyone. This is the world's best podcast. Pause. For those learning Danish. Sorry if you hear my chair creak. That's authenticity for you. So this is a podcast made with and for Danish learners, and sometimes I get help from my friends. But basically today it's number 48, and I'm calling it What's Going On in Mexico. Jeg har faktisk aldrig været i Mexico før. Så derfor var jeg nødt til at invitere nogen med på showet, som har erfaring inden for det område. Eller, jeg inviterede hende ikke. Det var faktisk sådan, at hun skrev til mig. Og hun hedder Belinda. Hun befinder sig lige nu hjemme i Canada. Men hun har boet i Danmark i 2 år. Velkommen, Belinda. Det er dejligt. Det er hyggeligt. Tusind tak, Liam. Jeg er meget glad for at være med på podcasten i dag. Det er jeg også. Vi har skrevet i et stykke tid, og det har været lidt svært at finde et tidspunkt, men nu har vi gjort det. Ja. Klokken er 6 hos mig. Solen er allerede gået ned. Hvad er klokken hos dig? Det er klokken 2 om eftermiddagen. Okay, so it's afternoon for you in Vancouver. For me it's the evening 6, and the sun has actually gone down pretty early today. Jeg kunne lige så godt kalde dig for en rejsedronning, hvilket er sådan en kvinde, som ejer et rejseselskab. Fordi du har rejst virkelig meget, har du skrevet til mig. So I could call you a travel queen, because you traveled so much. Du har sagt, at du har været i Kina, Japan, Vietnam, Australien, jeg kan ikke huske dem alle sammen, men så var der også en masse i Europa, har du sagt. Og nu rejser du digitalt til Argentina for at være på showet her, på podcasten. Mm-hmm. Så det er fedt. Ja, jeg elsker at rejse, så når jeg har mulighed for at gøre det, så vil jeg gøre. Helt sikkert. Du har rejst selvfølgelig i Nordamerika, og du bor i Nordamerika. Det skal vi snakke noget mere om. Men har du aldrig været i Sydamerika, sagde du? Jeg har bare rejst til Colombia en gang. Okay. Før pandemien. Sådan. Mm-hmm. Vidste du, at folk det er lidt sensitive i Argentina i forhold til, at man bruger ordet amerikansk, og når man taler om USA? Har du hørt det før? Det vidste jeg ikke. So it's like people are a little sensitive in Argentina when you talk about, when you say, we use the word American about USA, because they're always like, we're part of America as well, you know, like technically people in South America are Americans also. They're in South America, and they get a bit sensitive. I don't know why, about the continent of fordi America. de bor i Sydamerika. Selvfølgelig, de bor i Sydamerika. They live in South America. It's true. It is kind of funny that when we say American, we think of North America, like USA. Like for whatever reason, that's become what we say.
Like, I would not think of somebody from Argentina and say, an American, but Mhm. it's just the way it is. Ja. Så før vi fortsætter, jeg vil gerne starte med et lille shout-out, og vi har et spørgsmål, som vi skal svare på. Jeg skal lige finde det. Og husk til jer, der lytter med, hvis I har et spørgsmål, hvis der er noget dansk relateret, eller det kan også være noget helt andet i forhold til kultur og alt det der, så kan du skrive på Insta, Danish_tube, or you can write to my email, danishtuberocks@gmail.com. So write it with your questions if you have any. And I said, like, it can be Danish language related, but it can also be just generally about culture, because the question we have today, Belinda, is actually a little bit that, and it's kind of like, lad mig lige finde det. Det var Daniel, som skrev på Instagram, og han spørger, hey, jeg har hørt, at det er meget svært at få venner i Danmark. Er det rigtigt? I've heard it's hard to make friends in Denmark. Is that true? Belinda, hvad synes du? Du var der i 2 år. Jeg tror, det kan være svært, især hvis man ikke kan tale dansk. Og så for mig, det tog meget tid at få gode dansk venner. Men efter jeg kunne tale lidt mere dansk, det var nemmere, fordi når jeg er i en gruppe af danskere, jeg kan forstå, hvad de siger. Og selvfølgelig, de kan tale flydende engelsk, men hvis der er bare en person i en gruppe, som kan bare tale engelsk, måske vil de ikke skifte til engelsk, når de snakker. Men hvis man tager en indsats for at lære dansk og prøver at tale dansk, jeg tror, det er nemmere at få venner der. Men første er dansker lidt reserveret, men efter lidt mere tid, det er meget mere åben. Sådan. Jeg er fuldstændig enig. Det var meget godt sagt. Tak for det. It can be hard, especially if you don't speak Danish, and it can take a bit of time. But like, after learning the language for you, you noticed that it was much easier for you to make friends. And it's especially difficult, like, in situations where maybe you're the only person that is not a Danish speaker, and it's like a group of Danes. So of course, in that situation, they're gonna want to speak their own language. I mean, it's normal. People often talk about this, like how Danes are so good at English, but they also forget that they are, but it's still not their first language. So English is never gonna come in front of Danish, So that's kind of the key. And you mentioned also people are a little reserved at first, but after a little time. Hvor vigtigt er det, at ens venner er danskere, når man er i Danmark? Forstår du, hvad jeg mener? Kan du gentage spørgsmålet? Selvfølgelig. Det var ikke særlig godt spurgt, men jeg skal lige tænke mig om, hvad kunne spørgsmålet være? Hvad er vigtigst? Er det, at ens venner er danskere, eller er det bare, at man har venner, når man er i Danmark? Det er mit spørgsmål. Jeg tror, det er bare vigtigt, at man har venner, så man føler ikke så alene. Men mit mål var at få flere danske venner, fordi jeg vil integrere mig selv bedre ind til den danske kultur. Og så, jeg brugte mere tid med danskere der. Yeah. The most important thing is that you actually have friends. Like, whether they're Danish or not, I think it's good if you just have friends. And I asked you that because I agree with you. I think it's like people get too hung up on meeting Danish people or whatever. Yeah. And I think if you just try to relax and just put yourself in the right situations, whether people are Danish or not, Danish people will start to pop up. So, yeah, I think you shouldn't be too focused on that. Just
just getting out there and meeting people is more important. Ja, selvfølgelig. Og hvis man har en god vibe og lidt så nervøs med at tale med andre mennesker, så vil de mennesker generelt komme til dig. Selvfølgelig. Helt sikkert. If you have a good energy, then people will just gravitate towards you naturally. Lige præcis. Danish Tube. If you're enjoying these Learning Danish podcast episodes, you can now get access to all the bonus episodes and continued conversations right within the Apple Podcast app. It costs as little as around $3. It's almost nothing. I mean, what are you waiting for? Go ahead, subscribe, get access to my continued conversations with cool, interesting people sharing the good vibes. Go ahead and check it out if it sounds like something for you. Thanks for now. Let's get back to the episode. Really true. It's really true. Okay, fedt. Lad os vende blikket mod Mexico, hvor du har været. Hvornår var du der sidst? Jeg var der først december sidste år til januar, og så igen i marts i år. Okay, December to January last year, and then March this year. Cool. Og hvorfor rejste du til Mexico? Også 2 gange? Fordi det første gang var lidt spontan tur med en veninde, og jeg vil bare flygte fra vintervejr her i Vancouver. Okay, jeg kender det godt. Det var også lidt derfor, jeg kom til Argentina i første omgang. Fordi det var pissekoldt i Danmark, og det regnede meget, og jeg tænkte, jeg skal afsted. Ja, det er samme som her i Vancouver. Det regner meget og bliver lidt mere kaldere end normalt for december. Og min rejse skulle have været måske 10 dage, men jeg forlængede for 2 gange, fordi jeg vil blive i en varm vejr. Nice. Ja, du var der i lang tid. Okay, so it was kind of a bit spontaneous. You escaped the cold weather with your friend, and then you kept extending it because you just didn't want to go back to the cold. Og hvad lavede du, da du var der? Jeg fejrede nytårsaften i Tulum, og så rejste jeg til Mexico City, og jeg kunne godt lide der, fordi det er en stor by med mange forskellige kvarterer og udforsker. Og så slutningen af min rejse tog vi til en strandby, der hedder Puerto Escondido. Så jeg sluttede min tur på en meget varmt sted. Lækkert. You celebrated New Year's. Didn't catch where you said it was. Tulum. Okay, yes, Tulum. And then you went to Mexico City, which you really liked because it was the big city and there was a lot to udforske. Det var et godt ord. A lot to explore. Et godt ord. And you ended at a beach town where it was super hot. Ja, jeg kan, hvordan siger man på dansk, bliver lidt brun. Ja, så du kunne brune dig og slikke lidt sol. Ja. Ja. Nu savner jeg faktisk lidt sommeren. Det er vinter nu i Argentina, og det er faktisk blevet en lille smule koldt. Hvad er temperatur? Jeg tror, i disse dage, den er ret lav faktisk. Jeg kan lige prøve at se. Men jeg tror, den kommer ned på 5, 3, måske. Wow, det er meget koldt. Altså lige nu er det 12, så det er ikke så koldt. Det er 12 lige nu. Men man kan virkelig mærke det, efter at det har været 20, 30, næsten 40 om sommeren. Så lige pludselig er det boom. Wow. Okay. Ja, jeg tror ikke, at Argentina bliver så koldt om vinteren. Jeg tror især Buenos Aires, det her bliver det lidt koldt. Ja.
det er ikke i Danmark koldt, men jeg tror, efter man har været her i 1 år eller 2 år, så vender man sig til det, og så kan man mærke det mere. Første gang jeg var her, jeg kunne ikke mærke. Alle de gik rundt om vinteren, sådan, jeg fryser, que frio. Og jeg var bare sådan, hvad? Det er ikke koldt. Jeg har en t-shirt på. T-shirt og shorts på. Ja, sådan den, det ved jeg ikke, den vikingeblod var inde i mig. Men jeg bliver mere og mere latinsk med hver dag, der går. Okay, så hvad skal man se i Mexico? Er det noget, du kan anbefale, hvis nogen rejser derhen? Jeg tror, i Mexico City er det bare dejligt at sidde på caféen og, kan man sige, people watch, fordi der er mange restauranter, der har altan, eller Altaner? altaner, Balconies? og patios, kan man hvordan siger man? Det vender jeg tilbage til. Og jeg tror, det bedste mål at udforske en stor by er bare gå på en tur. Fordi jeg har kommer til mange hyggelige caféer og butikker, og også parker og park. Ja, parker. Og havne. Havne, harbors. Have parks. Ja, så det er også dejligt at sidde der, og jeg har også mødt mange lokale, der jeg sidder på parken og bare nyde oplevelser. Så ja, jeg tror, og hvis man kan godt lide besøge museer, er der også mange museer og store museer i Mexico City. Hvad var den sidste ting, du sagde? Jeg kunne ikke høre dig. Okay. Store museer? Yes. Jeg sagde, ja, der er et par store museer i Mexico City for de mennesker, som kan godt lide at se og lære mere om historien af landet. Okay, så bare for at back it up a little bit. Jeg huskede, det var flere ord. Det var patio, og jeg tror, vi vil sige terrasser. En terrasse. Like a terrace. Og så parker was parks. Haver would be gardens. Og museer, museums. So basically you're saying like the best thing to do in Mexico is just to chill. Just like go to a cafe, sit outside a restaurant and explore. Go for a walk in the city. Ja, jeg kan godt lide at være lidt mere afslappende med mine rejser nu, fordi jeg vil ikke blive stresset med at prøve at se alting i en by. Så, Ja, det kan man ikke. Det er umuligt. You can't see everything when you go somewhere, unless you're there for a really long time. You can see a lot of it, but jeg tror, jeg er lidt som dig. Jeg kan godt lide at improvisere, når jeg tager et sted. Der var nogle tidspunkter, hvor jeg var i Danmark, og nogle familie ville komme på besøg. Så vil jeg måske planlægge noget og organisere lidt. Fordi jeg vil have, at de får så meget ud af det som muligt. Men jeg kan godt lide at improvisere, ligesom dig. Ja, og selvfølgelig er det mexicanske mad meget lækker. Det vil jeg faktisk spørge om, fordi jeg elsker mexicansk mad. Når du tænker på mexicansk mad, hvad tænker du på? Selvfølgelig tacos, burritos, enchiladas, ja. Men man kan finde mange restauranter
lidt mere fancy, men jeg tror, nogle gange er det bedste tacos på gaden, Okay, når ja. det er en Street food. street food, ja. Ja. Interessant. Mm-hmm. Måske er det fordi, det er hjemmelavet. Det er ikke sådan en stor kæde, som har lavet det. Forstår du, hvad jeg mener? En kæde? Kæde? No. Kæde is a chain. Like the chain Ja. on your bike is also in kæde, but you use it for restaurants. A big chain of restaurants. Uh-huh. Like, jeg vil elske at smage burritos i Mexico. Fordi når man, det ved jeg ikke, når man tager på restaurant i for eksempel Danmark eller England, der er også en stor kæde i England, som er mexicansk mad. Men det er sådan, man mister den der autenticitet, synes jeg. Mm-hmm, mm-hmm. Og når jeg siger, og når jeg sagde, der er mange lokale omkring en street food sted, så vil jeg dele og gå med dem og prøve, fordi når man kan se, at der er mange mennesker, eller hvordan siger man, mange mennesker i linje, eller kan man sige, a lot of people in line. I kø. Der står i kø. I køen, ja. Ja. Og når der er mange mennesker, som står i køen, så er der mener generelt, at maden er lækker. Ja, det betyder måske, at maden er mega god. Mm-hmm. Det skete med mig også i går. Jeg tog til Chinatown, som er 30 minutter herfra, hvor jeg bor. Og der er en restaurant, som de har altid travlt. Og man skal måske vente nogle minutter for at få et bord. Men det er, som du siger, det er fordi det er godt. Mm-hmm. Man kan smage forskellen. Ja, jeg foretrækker og disse steder en andre restauranter, hvor de hvordan siger man, de serverer turister, og de fleste mennesker er turister. Yeah, they're like super used to tourists in the city. Mm-hmm. Ja, men jeg mente, at jeg foretrækker disse små street food steder og store restauranter, hvor de fleste gæster er turister. Okay. So it's like you prefer these kind of like food truck places because most of the people eating there are also tourists, and then you can start talking to people. Is that what you mean? Nej, måske ja. Det er ikke så klar. Det er ikke dig. It's probably me. I always misunderstand shit. It's probably me. Jeg kan ikke lide store restauranter, fordi de fleste gæster der så er turister, så maden måske er ikke så autentisk. Yeah. Nu er jeg med. So it's actually the opposite of what I said. Yeah. You like the small places because that's not det var lidt svært for mig at forklare. Probably when I listen back, I'll probably think, I was a fucking stupid. It happens a lot. Nej, men jeg forstår dig. Det er ligesom, hvis vi tager København som et eksempel, det vil være Nyhavn. Ikke også? Nyhavn, det er der, hvor turisterne de spiser og drikker måske. Men jeg personligt, jeg vil aldrig spise på Nyhavn. Jeg tror aldrig, jeg har gjort det, faktisk. Og det er kun fordi, jeg kan lide de små steder, eller jeg kan bare lide at få en falafel sandwich, eller noget meget simpelt. Det behøver ikke at være fancy. Ja, jeg er enig med dig. Nyhavn er en meget smuk sted, men for mange turister der. Og
Jeg tror, jeg aldrig har spist mad på en restaurant der. I have to be careful here, because I don't want to like badmouth Nyhavn, like Nej. or tourists either, fordi det er fantastisk, at der er folk i byen, der er liv i byen, og det er meget, meget hyggeligt at være på Nyhavn. Det er bare personligt, at jeg ikke spiser der, men jeg kan sagtens finde på at købe noget et andet sted, og så tage det med på Nyhavn for at spise det. Ja. Men jeg tror, der er stadig et sted i København, hvor alle turister og alle mennesker, som går på besøg i København, skal så gå til. Selvfølgelig, fordi der er ikke så mange flotte steder i København, hvis vi nu skal være ærlige. Så Nyhavn er postcard Danmark, så det giver meget god mening, at folk gør det. Jeg har faktisk mange billetter der, fordi det er så ligesom en postcard. Ja, præcis, det er et postkort. Det er meget normalt. Jeg var tourguide i København. Cykeltourguide. Jeg ved ikke, om du vidste det. Så jeg ville cykle på Nyhavn ret meget, næsten hver dag. Så jeg er meget vant til at se kvinder, der står ved siden af havnen og smiler og ser smukke ud, mens de tager et billede. Det selvfølgelig, det skal man gøre. Ja. Men det er så smuk omkring Nyhavn, når man cykler over, hvordan siger man, the bridge? Broen. Broen, ja. Selvfølgelig. Tænker du på Kyssebroen, som den faktisk hedder? Ja. Ja, den er en fed bro. The Kissing Bridge. Shout out to the Kissing Bridge. I know you're not listening because you're a bridge, but I love you. So basically we talked about Nyhavn is really cool. There's a lot of tourists there, of course, because it's like the postcard Denmark. It's where you go to, it's what you want to see when you go to Copenhagen. You need to see it. And I won't say that locals don't eat there, fordi det gør de også. Der er også mange danskere, der spiser på Nyhavn. Men i min erfaring med mine venner, så ville vi bare måske købe en sixpack og så sidde på Nyhavn med nogle øl. Noget i den stil. Ja. Ja, der er rigtig København ting at gøre. Ja, det er det. Okay, så da du var i Mexico, boede du på hotel, eller vandrehjem, eller Airbnb? Hi again, and thanks for listening to this episode on the Danish Tubecast. If you would like to listen to the rest of this conversation, you can do so very shortly by subscribing within the Apple Podcast app. Alternatively, you can go over to Patreon, where you can hear the rest of this conversation, as well as get access to Danish exercises, live streams, and some pretty sweet Danish Tube merchandise. Not only will you be supporting my work and making it possible for me to improve this podcast for you, the listener, but you will also get some pretty cool Danish stuff back for your bucks. So if that sounds like something for you, follow the link in the description. Otherwise, I will see you again in the next episode.